Velkommen tilbage til vores kanal. Hej. I dag vil vi gerne fortælle jer lidt om os. Måske lidt om vores historie. Første video mødtes vi i 2012, og vi mødtes faktisk i Saras rygerum. Vores gamle arbejdsplads. Ja, vi arbejder ikke der mere. Nej, heldigvis. Heldigvis. Vi mødtes i rygerummet. Ikke så typisk sted måske. Så havde vi tit, hvor vi var ude og se fodbold med vores kollegaer. Og feste. Og feste, og der havde mig faktisk været lidt mere mulighed for at komme tættere på hinanden. Og så inviterede han mig på en date. I Samadis bag var det faktisk. Et år efter, så friede han til mig i Paris. Det var virkelig romantisk. Men det var virkelig hurtigt. Ja. Men alle vores beslutninger har været hurtige beslutninger faktisk. Da vi flyttede sammen, vi havde faktisk snakket om det. Her og der, men man havde besluttet, at det var for tidligt. Så vågnede jeg op i morgen, og der var gået, vi havde været sammen i 5 måneder. Ja. Og det så bare klik, så det første jeg gjorde, før jeg kom ud af sengen, det var at ringe til Mina og spørge, om vi skulle flytte sammen, og det gjorde vi. Så flyttede vi sammen i en etværelseslejlighed i Dragør. Det var dejligt. Det var hyggeligt. Det var meget hyggeligt, og vi slog ikke hinanden ihjel. Efter det vidste vi nok, at vi kunne holde hinanden ude under alle omstændigheder. Ja, virkelig. Ja, så flyttede vi faktisk til noget lidt større. Og der fik vi en lille hund, Coco, som er en pomerania, som I nok har hørt og set i nogle af vores videoer. Hun skal også lige være med, selvfølgelig. Chubi. Det er Coco. Ja, så besluttede vi os faktisk for at få børn. Det var så meget 3 år efter i vores forhold, cirka. Ja, yeah. Det må det være. Nok lidt før. Ja, vi besluttede før. Vi prøvede faktisk et år, og der skete ikke noget. Så var der et af vores vennepar, som også prøvede, og de har faktisk også svært ved det. Så de tog til sådan noget fertilitetsbehandling, og jeg har faktisk aldrig rigtig sat mig ind i det, før de gjorde det. Og så tænkte jeg, det kan da også godt være, at vi burde prøve at få det undersøgt, fordi vi kunne heller ikke blive gravide. Ja, det kunne være en mulighed for os i hvert fald. Så vi blev henvist til en fertilitetsklinik. Vi fik faktisk direkte fortalt, at uden lægehjælp, der kommer der ikke til at ske noget som helst. Mm. Så det var også en hård tid. Jeg ved ikke, hvordan du havde det i den periode. Det var heller ikke. Det var svært, ikke? Fordi det var jo mest på grund af mig, at det kunne lade sig gøre. Ja. Yeah. Men det gjorde det. Det gjorde det. Vi tog ud at rejse. Nej. Og det skete. Jeg var ikke gravid under inseminering, så vi skulle videre til sådan noget ægoplægning. Så vi skulle igennem nogle kurser. Men inden vi begyndte på kurset, så tog vi faktisk ud at rejse til USA. Der er noget med USA og vores børn, men det tager vi en anden gang. og vi blev faktisk gravide i USA. Helt naturligt. I Los Angeles. I Los Angeles. L.A. Og ja, Fabian fik taget nogle tests. Og til læbesøde, der fandt vi så ud af, at jeg var gravid. Men til læbesøde, så sagde han faktisk til Fabian, ej, men I kan i hvert fald ikke få børn, og I skal have hjælp og sådan noget. Men så sagde jeg til ham, min kone, min kæreste, dengang. Hun er gravid. Så vi havde for lang tid siden sat os for, at efter vi fik børn, så skulle vi rejse lige så meget, som vi gjorde før. Og der må jeg sige, der har vi næsten formået at rejse lige så meget, som vi gjorde før. Det er lidt mere besværligt med 2 børn, men vi kommer sgu stadigvæk ude. Mm. Og vores drøm eller plan er at besøge alle EU-lande, inden vi bliver 30. Vi har lidt travlt.
Vi har 10 lande eller sådan noget. Ja, vi har 9 lande nu, som vi mangler. Og lidt over et år. Så... Maybe. Maybe. Ej, vi skal nok nå det. Ja. Det er jeg ret sikker på. Der er ikke så længe. Men hvis man så tænker det på en anden måde og ser det fra en anden vinkel, så har vores 11 måneders søn været i 9 lande indtil videre, siden han blev født. Ja, han er kun 11 måneder. Ja. Så Monique, ja, skal i hvert fald følge med. Følg med, mand! Hans første strandtur var faktisk i Thailand. Jeg tror sgu, der er mange voksne mennesker, der vil være jaloux, hvis de så vores børns pas og alle de stempler, der er på den. Det er sgu ret sindssygt. Ja. Vi planlægger i hvert fald den næste rejse. Vi kigger rundt. Vi har dog 2 gange fødselsdag næste måned. Vores børn. Det er decemberbørn, så det er en dyr måned. En travl måned med fødselsdag, jul og hele muligheden. Nå. Ja, Samuel, han blev dog ikke lavet i USA, men jeg fandt ud af, at jeg var gravid i USA. Miami baby. Miami baby. Det var lidt komisk, fordi vi var i sådan noget outlet shopping, og så vidste jeg, havde de største patter. Og alt hvad jeg prøvede, og jeg vidste ikke, at jeg var gravid, alt hvad jeg prøvede, det så bare forkert. Og så da jeg så tog testen og fandt ud af, at jeg var gravid, så kommer Fabian med den der kommentar. Jeg synes nok, din patter var vokset lidt, men jeg turde ikke sige noget. Altså, come on. Hvis du havde sagt det lidt før, så havde jeg nok også tænkt, hov. Der gemmer sig måske et eller andet derinde i den der mave der, men... Number 2 er not anymore. Jeg blev faktisk gift 2 gange. Den ene gang var her i Danmark, men det var så på papirer og selve vielsen, hvor vi så holdt en lille, hvad hedder det? En lille kom sammen. Ja, reception hedder det, ikke det? Ja. Ikke noget vildt, meget stille og roligt. Fordi vi er nemlig planlagt. Kæmpe bryllup i Spanien. Lige præcis. On the beach, beach. Det var så smukt, men... Det var svært. Det var svært at planlægge. Fordi man kan jo ikke tage til Spanien hver anden uge, når man er i tvivl om noget, når man gerne vil prøve noget nyt eller ændre nogle detaljer ved bordene eller dekorationen. Eller. Så, Vi var der 2 gange. Første gang var vi der selvfølgelig, hvor vi skulle booke og lige snakke, hvordan vi ville have det, og hvilke blomster dato. Og dato. Og så fik vi selvfølgelig en masse info på mail og billeder, muligheder for både mad, dekoration, blomster, udstyr, you name it. Ja. Så man så skulle forestille sig, hvordan det nu kunne se ud. Mens man sad på sofaen herhjemme. Det var ikke nemt, men vi havde en rigtig, rigtig dygtig wedding planner dernede, som arbejdede i selve det sted, hvor det hele skulle foregå. Anden gang vi var der, der var vi selvfølgelig nede og prøve mad, og det var der, så vi lavede de sidste beslutninger. Ja. Og fik det sidste på plads med musik og... Hun skulle selvfølgelig også have en plan for aftenen, hvornår der skal være mad, dans, kage, you name it. Men det lykkedes. Og faktisk den sidste uge, vi kom sådan en uge før bryllupet, der var faktisk også der, vi bestilte kagen, så vi havde virkelig travlt. Det var der, vi smagte kagen. Ja. Så. 4 dage før bryllupet. Ja, det var sådan. Så når man holder bryllup i et andet land, så skal du altså også lige sørge for, at dine gæster, min familie for eksempel, og vores venner fra Danmark, at de kunne komme ordentligt afsted, så vi hjalp dem selvfølgelig med at finde nogle rejser, booke nogle hoteller, de samarbejdede heldigvis med et hotel, så vores gæster kunne få rabatter. Mm. Leje nogle lejligheder. Også det, ja. Og stadigvæk var det meget billigere end at holde store bryllup i kolde Danmark. Ja. Og faktisk... stadigvæk fik vi en sindssygt fed oplevelse ud af det. Fordi vi fandt det rette sted. Mm. Vi fandt en person, der ville være der for at hjælpe på e-mails, på WhatsApp, på alle mulige måder.
Area Sunset hedder det faktisk. Ja. Isla Manga, Spanien, Sydspanien. In the description. Jeg kan godt sætte det dernede, ja. Det kan jeg i hvert fald godt anbefale, hvis der er nogen, der planlægger at blive gift i udlandet på en strand. Ja. Med varme, sol, lækre drinks. Ja, vi tog jo på bryllupsrejse 2 dage efter. Så var vi i Dubai. Og så tog vi til Maldiverne. Det var fantastisk. Det var nok den fedeste og bedste rejse, vi har haft. Vi har haft mange gode rejser, men det var Maldiverne. Ja, Maldiverne. Det siger bare sig selv. Ja. Og ingen kommentar. Bare Maldiverne. Lige præcis. Hytte ude i vandet. Det var så eksotisk, så roligt. Og Elias var selvfølgelig med. Vi var faktisk i tvivl, om vi skulle tage Elias med. Ja. Det var virkelig sådan. Vi tog beslutningen dagen før. Ja, altså vi havde faktisk booket ham, og han var. Vi havde også betalt flyrejse for ham, men vi var sådan, ja. Så meget kostede han heller ikke, så vi ville ikke miste noget på, hvis han skulle blive i Spanien, som med Fabians familie. Men han var altså kun, hvad var han, 9 måneder? Præcis. Så det var også bare, det var virkelig svært for mig at give slip på mit barn. Og jeg vidste også bare, at jeg ville savne ham, jeg ville have dårlig samvittighed hele tiden. Så vi besluttede faktisk for at tage med. Og det var nok den bedste beslutning, vi har taget. Ja. Han var så, var så nem, hyggeligt. Og han elskede at være på stranden, og han hyggede sig. Og han var bare sin mor og far sammen 24-7, så han lød det lige så meget, som vi gjorde. Ja. Og når han sov, så havde vi vores fritid, så det var... Altså, det betyder, at vi drejer os til. Nej, kun lidt. Nej, eller vi drak faktisk alkohol fra kl. 11. Men vi var stadig ansvarlige forældre. Altid. Og vi tænkte, vi ville lige afslutte videoen med at sige... Et par facts om hinanden. Ja. Fabian, han er en virkelig, virkelig god far. Altså, der er ingen spørgsmålstegn der. Han laver nogle mærkelige lyde engang midten af sin mund, som jeg virkelig hader. Og det værste er, vores 11-årige søn har lært at gøre det samme. Så 11 måneders søn har også lært det. Rukkerne har man lært. Så nu har jeg 2, der siger, stop, der siger det. I tæerne lyd, og jeg kan sige mig ikke. Åh, nå. Emina spiser aldrig mad, der er blevet lavet dagen før. Nej, jeg er ikke så god til at spise rester. Lasagne smager bedre dagen efter. Nå. Jeg er ikke så god til at spise rester. Det gemmer jeg til Fabian. Han er min skraldespand faktisk. Han har det tit med os, hvis jeg ikke spiser maden op, så ryger det automatisk hen på Fabians tallerken. Jeg kom til at køre Emina ned i gang. En bil. Han kører kraftedeme. Min fod over. Jeg åbnede døren, for jeg skulle tage Samuel ud af hans autostol. Tog så ikke idioten, han begyndte at bakke. Der skete egentligvis ikke noget. Nej, der skete ikke noget. Det var sjovt. En måned efter. Jeg var godt nok sur, da det lige skete. Nej, Fabian, han kan godt være lidt ekstra træt om morgenen. Og da Elias lige var blevet født, så kom sundhedsplejersken. Og jeg kan ikke huske hvorfor, men Fabian havde givet Elias tøj på. Og jeg havde faktisk ikke engang lagt mærke til det. Så kigger sundhedsplejersken på Elias, og så kigger hun på mig, så siger hun, hvorfor har han strømper på hænderne? Så har han taget strømper på drengens hænder. Det var ikke det, det var vanter på fødderne. Nå, det var vanter på fødderne, det er rigtigt. Ja. Strikvanter. Same. Men ja, fordi vi brugte faktisk aldrig de der vanter til dem. Og han troede jo, det var sukker. Så drengen fik vanter på fødderne. Altså, som en sundhedsplejse sagde, det kan man vel også. Så længe det er varme. Ja, så længe det er varme. Oh, happy day, when Jesus was, Ej, det gør for mig. Tak for det, I så med.
Ja, men det her, det var sådan lidt om os, om vores fortid, hvordan vi startede, og det så I sådan lige lærer os lidt bedre at kende. Mm. Mm. Så vi håber, I kunne lide videoen, og I har grinet med os. Og vi ses næste gang, og det er om ikke så lang tid. Ja, tænker vi vil lave en challenge. Challenge. Subscribe. Og like.